Thomas, prøv lige at sige det. Ellers lyder som om den har fået et slag i løgene, mand. Prøv at sige. Det er jo lidt... Kan du sige det? Din næv. Jeg ved ikke, hvad du vil have. Hallo, mand, du var Den der slave. fucking kat. Gør nu det. Ej, hold nu kæft. Seriøst, det er... Hvor er mit vilde mountain, ikke? Ej, så kæft. Ja, vi snakkes. Ej, vi ser. Ses. Sov af lort. Ja, du falder i hvert fald aldrig i søvn, din jong. Jeg sov klokken 1, da jeg stod op med god tid, så kunne jeg vågne op. Piske, du lukker bare røv. Jeg Mads, skal til altså. København her senere. Det kan være, jeg smutter forbi og smadrer dig, mand. Ja, det gør du bare, din vatpik. Nå, Så ses vi på jeg kan også smadre dig med vatpik. Prøv at... Skal der rense Ses vi på ørerne, staden, mand? Sean. Ah, det tror jeg. Det vil sige, fuck, Det ligner da så. Der kommer fiskefjes. Lol. Men nej, ikke ham igen, vel? Sut min venstre, dreng. Okay. Dit øre.